Hvorfor skal jeg i skole? Ja, hvem finder der på, at vi skal i skole? Men altså... Når vi næste ferie? Efterårsferien. Ikke noget. Jo. Hvem fandt også på, at der skulle lige pludselig laves en ny skolereform? Altså i Holland, der er de nogle af de klogeste børn. De er i skole mindre tid end 9. klasserne er i skole. De ved, eller hollænderne ikke, de har fri kvart i et hver dag. Og de er klogere end os. Ellers er det finlænderne. Ja, ellers er det enten at finlænderne, ellers er det hollænderne. Og det forstår danskerne ikke, de tænker, okay, jo længere tid børnene er i skole, jo friskere. Ja, altså. Jo længere tid børnene er i skole, jo klogere, eller jo mere aktiv bliver deres hjerner, eller sådan. Hvad tager du, mand? Jeg sidder med hende, der har lavet det, hun havde at gå i skole selv. Hun hadede at gå i skole selv. Og så må hun bare hæve sig på os. Og så er det sjovt. Prøv at tænke på dem, der bliver mobbet i skolen, dem der ikke kan lide at gå i skole, dem der har svært ved at gå i skole. Dem der ikke kan koncentrere sig i lang nok tid, dem der har sådan nogle sygdomme og sådan. Prøv at tænke på dem, søde ven, tænk dame. Hun var over på min lillebrors